vi har lovet at lave den her Asko-video. Ja, altså, vi starter før tid. Ja, nu skal jeg lige på alle spørgsmålene, fordi så er jeg. Okay. Tina Andersen har spurgt, hvad glæder du I og mest til sommer? Eller til sommer? PS, jeg savner dig. Jeg savner også dig. Okay, hvad glæder du dig mest til? Vejret. Hvordan må det være? Okay, er det ikke nogen hemmelighed, at jeg er ret forelsket i den der festival? Så jeg glæder mig mest til. Okay. Camilla, og det er sådan noget, jeg ikke kan udtale. Jeg keder det, skat. Hvad synes I om mig? Ja, du er dejlig. Jeg kan godt lide dig. Jeg kender dig ikke. Du skal snakke højere, ellers kan de ikke høre dig i videoen. Jeg kender dig ikke. Okay. Jeg savner dig. Jeg savner også dig. Okay, Stine Brunbjørnsson. Hey, vi mødte dig i Brugsgalleri i dag. Hvad synes du, I om mig? Jeg synes, du er dejlig og stay strong. Du kan godt gøre det. Jeg prøver at lave et hjerte. Hvad med dig? Det virker meget sød. Kender mig ikke. Forresten hyggeligst lige et sted i jer. Okay. Hvad synes du om mig, Naja? Spørger Emil Vendstrup Thyssen. Undskyld. Jeg hader dig. Jeg synes, du er sød, dig. Du er sød, Emil. Du er sød. Rosemarie Granvi. Hvad synes I om mig? Du er dejlig. Jeg savner dig. Jeg håber, du har det godt i København. Jeg kender dig overhovedet ikke. Sille Meyer. Hvad synes du om mig, Naja? Du er smuk. Jeg savner at snakke med dig. Det er ret sørgeligt. Dårlig kamera lige. Wow. Okay. Stine til skal få kanel i munden. Nej. Hvis jeg Hun har fået det. Hvis jeg spørgsmål, ikke udfordring. Please. Okay. Jana, hvad synes I om mig? Du er skøn. Du er dejlig. Du er sød. Jeg elsker dig. Ja, det er meget sødt. Jeg kender det godt. Stine er top 5 drenge. Og det er udsyndsmæssigt. Okay. Nilla, han er ret flot. Og det er Sarine også. Og Rasmus Vennebo. Og Sebastian, han er faktisk også ret køn. Og Peter. Peter, please. 5 flotteste piger på Samsø, spørger Jarne. Jarne. Jarne er en af dem. Mig. Ej, hvem mere? Jeg kender ikke ret mange på Samsø. Laura Skøns. Hvem Laura? Den eneste Laura, du har mødt derovre. Hvem mere? Katrine. Nå ja. Og Emma Stave. Hun er sød at se på. Er det... Hvor mange er det? Det er nødt til. Jeg tror 3. 4. Jeg tror 3. Ej, jeg tror faktisk det er 4. Okay, så til lige information. Spørg på det. Hvem er mere? Hvem er Jeg er fuldstændig også stille. Jeg kan ikke huske, hvad alle der hedder. Okay. Det er sikkert færdigt med. Marie-Louise Østenkær Munkholm. Jo. Hvad er det klammeste, jeg har gjort? Gud. Det vil I ikke vide alle sammen. Lad os bare høre Hannas. Jeg ved det ikke. Der er nogen, der siger, at jeg har gjort mange klamme ting. Men jeg kan ikke huske, hvad. Hun har spist en snegl. Nej. Ej, det får jeg ikke være på det senere. Det klammeste, jeg har gjort, det skal jeg lige overveje, om jeg har lyst til at fortælle jer. Ja, okay. Glæder jeg til i morgen. Det skal da i morgen. Ej.
Ja, det var lige det. Ej, ja. Ej, ja, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Muhahahaha. Ja, det var et spørgsmål. Okay. 1. Kan I stikke... Okay. Kan I spise mel uden at drikke noget vand i 1 minut? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Nej. Jeg prøvede da jeg sammen med Britt. Ej, det gik ikke. Okay, så Danmark er et dejligt sted til I er færdige med omkvædet. Prøv lige vent, vi finder lige sangen. Danmark er et dejligt sted. Her kan alle være med. Leve sammen i ro og fred. Det er ikke kærlighed. Diskutere, kom forbi. Tag en tur i Tivoli. Syng så denne melodi og få nogle venner over i min. Na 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 na. Her kommer dronningen forbi. Na na na. Na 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 na. Med prins Henrik i nemlig. Na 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 na. Her kommer Danmarks politi. Da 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 da. Dem kan vi jo alle lide. Okay, jeg synger skide godt. Jeg kan ikke sange. Okay. Og forresten, det handler for den fede her sted. Nå, kan I finde en blyant, et stykke slik og en hårbørste for 30 sekunder? Det skal komme an på en prøve. Skal vi gøre det nu? Jeg har fundet en hårbørste. Okay. Det er også en blyant. Nej, det skulle ikke en blyant. Det er en blyant. Okay, vi har også fundet en blyant. Altså, Og vi har stadig tid. og min børste. Men vi har fundet en børste. Nå, men det har jeg også. Men finder noget slik. Jamen. Shit. Tiden er gået. Okay, det kunne vi ikke. I'm sorry. Det skulle... Da, vi har ikke noget slik. Okay, hop op og ned og råb, jeg elsker kage. Elsker kage. Elsker kage. Elsker kage. Elsker kage. Elsker kage. Vi må ikke råbe, Okay. så får vi skæld ud. Okay. Så er der... Havde hun ikke sagt en mere? Jo, den er på min mobil. Faktisk. Prøv lige vent. Ej, nu skal vi være rigtig hardcore her til sidst. Altid hardcore. Og så 5 smag hinanden i smør på kinderne og på næsen og helt kanel over, mens vi synger risengrødssangen. Desværre, vi har ikke noget kanel. Vi har ikke noget kanel. Vi har ikke noget smør. Sådan cirka. Okay, så har vi ikke flere spørgsmål. Har vi? Ej, har vi ikke. Nej, men vi har også lavet en lang video. Hvorfor sender I ikke nogen flere spørgsmål? Vi har også lavet den før tid. Hey, vil du sige din? Okay, skal vi lige tage de værste ting, vi har gjort? Det klammeste ting, vi har gjort, undskyld. Der var der en uheldig episode på festivalen i år. Men dem, der ved det, så resten behøver ikke vide. Og så er der også... Ej, okay, det... Nej, godt. Nej. Jeg tror bare, vi ser farvel. Du vil ikke vide det. Ciao. Hey. Nej. Kys til jer alle sammen. I er så dejlige.